Kapitel 3. Bartlett får en kryptisk oplysning. Det var blevet hverdag igen, og en hård en af slagsen. Bartlett kiggede ud over markerne omkring kaktus. De var vokset og blev dyrket mere effektivt. Minearbejderen havde ikke ramt den store åre endnu, men produktionen voksede stødt og gav råstoffer til nye bygningsværker. En mølle, eller måske endda et ægte teglværk. Med det kunne de begynde at lave mursten af en meget bedre kvalitet. Ja, mulighederne var mange. Borgmester Bartlett, der er 2 nye på vej. Hvad siger du, Travis? 2 nye hvad? 2, der gerne vil hjælpe i skoven. De ankom i morges, men de har først samlet mod til at komme herind nu. Bartlett kiggede på de 2 fyre. De så stærke ud, rigtige skovhuggertyper. Det var ikke første gang, at folk kom op til byen for at give en hånd med. Faktisk skete det med jævne mellemrum, at man pludselig så skikkelser bevæge sig rundt i udkanten af byen. Det var vel helt normalt, at gode arbejdere søgte nye græsgange og sikkerhed, og kaktus havde begge dele. Det var en by, der voksede hurtigt og godt, og samtidig blev sultperioderne sjældnere. Alle vil gerne være del af en succes, og der var ingen tvivl om, at det var det, kaktus var. De 2 nye virkede lidt generte og kiggede på deres tæer, men det var også helt normalt, da de selvfølgelig var bange for at blive afvist. Bartlett besluttede, at de havde brug for lidt opmuntring. Nå, I vil gerne arbejde? De nikkede forsigtigt, stadig uden at kigge op. Det lyder godt, drenge. I kaktus, der har vi plads til alle, der vil give en hånd med. Her bygger vi... Han nåede ikke længere, for i samme øjeblik slog et lyn igennem hovedet på ham. Det var den eneste måde at beskrive det på, der skete. Smerten var så voldsom, at han gik i knæ med røde stjerner og tal dansende for øjnene. Er du okay, borgmester? Ja, det var bare lige... Travis, sæt de 2 nye sving. Jeg bliver nødt til lige at sætte mig ned et øjeblik. Er du sikker på, at du har det godt? Ja. Jeg skal bare lige have 26 minutter og 23 sekunder. Lige sidde lidt. Han drejede om og gik ind og lagde sig i sin hytte, mens Travis stirrede måbende efter ham. Så vendte han sig for at hjælpe de 2 nye i gang. Hovedpinen var stadig voldsom, og borgmester Bartlett var lige så forvirret over det, han havde sagt som Travis. Hvor kom det dog fra? Han lukkede øjnene, og et øjeblik var alt igen rødt. Så han igen tallene for sit indre øje. Det var ganske tydeligt her i hyttens mørke. Det var et tal printet med klare røde bogstaver, og det var et tal, der langsomt talte ned. Han åbnede og lukkede øjnene et par gange, men tallet blev stående. Nedtælling? Men til hvad? Hovedpinen var ved at fortage sig, men det gjorde det bare endnu mere mærkeligt, at han stadig kunne se tallet, når han lukkede øjnene. 002312. Hvad var det dog? Bartlett rejste sig op. Han havde det egentlig okay, så det var nok bedre at komme udenfor og se, hvad der skulle gøres. Nede ved kornkammeret var et par af mændene i gang med at udbygge den høje, runde bygning, for at afgrøden ikke skulle gå til spilde. Efterhånden som produktionen voksede, måtte forrådslagerne følge trop. Arbejdet skred hurtigt frem, og Bartlett tog sig endnu en gang i at være imponeret over den kompromisløshed, der blev lagt i alle opgaver i kaktus, fra stor til lille. Nogle gange tvivlede han på, om han selv besad den viljestyrke, han så omkring sig, men kun et kort øjeblik, og aldrig over for andre. Han var ganske klar over, at resten af landsbyen spejlede sig i ham. Hvis han udstrålede selvsikkerhed, gjorde de det også. Udtrykte han tvivl og usikkerhed, ville det ikke vare længe, før det forplantede sig til resten af indbyggerne i kaktus. Han bevægede sig forbi torvet og ud imod skoven. Her var de 2 nye skovhuggere allerede i fuld sving, og det var svært at se forskel på dem og de mere erfarne skovhuggere. Det havde overrasket ham lidt i begyndelsen, hvor hurtigt de nytilkommende faldt i hak. Men han havde nu set det så mange gange, at han tilskrev det en kombination af dygtige lærermestre i kaktus og de nyes engagement over at kunne deltage i noget, der var større end dem selv. Alt i alt bidrog det til den kompromisløse fremadstræben, der kendetegnede kaktus. 001112. Tallet var der endnu, og det blev stadig mindre. Han havde næsten glemt det, fordi han ikke havde nogen gener af det længere. Bartlett begyndte at blive lidt nysgerrig. Kan vidst, hvad det betyder? Hvad sker der, når det når 0? Det ser godt ud, drenge. Mangler I noget? Jeg har store planer, og store planer kræver meget træ. Nej, Bartlett. Det går fint. De nye økser er bare alle tiders, sagde et par af de garvede skovhuggere. Sveden sprang fra panderne på dem, og de lagde al kraft i hvert hug. Ja, det er godt, vi begyndte at producere vores eget jern, så vi rigtig kan tage fat. Der går ikke lang tid, før alle kommer til at kende kaktus. Bartlett blev stående og så på.
indtil det store træ tydeligt begyndte at ryste for hver hug. Det svarede først let, men så stadig mere. Pludselig stoppede skovhuggerne arbejdet og trådte et skridt tilbage. Træet blev stående i nogle sekunder, og så ud til, at det ikke helt kunne bestemme sig. Men det var heller ikke nødvendigt. Skovhuggerne vidste allerede, hvad det skulle. Så begyndte det at vælte, nærmest i slow motion, og endelig lød det knusende brag, da det landede på jorden. Træet lå knap stille, før skovhuggerne var over det igen, og systematisk begyndte at fjerne de små grene med deres økser. Inden længe ville det blive savet op i passende stykker og blive forarbejdet til planker. Han overvejede, om han skulle gå ud til minerne og kigge, men et eller andet fik ham til at vende om og gå tilbage mod byen igen. 03:23. En uro krøb op i ham. Han følte, at han hellere måtte være i byen, når nedtællingen var slut. Han satte farten op, men det kom til at knibe, kunne han godt se. 00:11. Han kunne se byen foran sig, men med et kunne han også se noget andet. 7-8 skikkelser stormede hen ad vejen, med retning direkte mod torvet, hvor både kornkammer og råstoflager lå. De havde en form for primitive køller i hænderne, og Bartlett var ikke i tvivl. Det var de barbarer, der nogle gange luskede rundt udenom byen. Bønderne spredtes i alle retninger, men de fremmede mænd indsede dem knap nok. De havde kun lageret og kornkammeret for øje. De stormede ind, og efter et øjeblik kom de ud igen, med sække fyldt med korn, råjern og træ, ja endda mursten. Alt det byen skulle bruge. I et afsindigt raseri satte Bartlett i løb, og nåede lige at få fat i den bagerste af mændene. Han havde et af de mest primitive udtryk, Bartlett nogensinde havde set i ansigtet. Knap menneskeligt. Bartlett væltede ham omkuld, og i et sanseløst raseri bankede han løs med sine bare næver, indtil manden lå livløs på jorden. Bartlett rejste sig fra barbarens krop, hvor korn og andre værdier lå strøget. Så mærkede han endnu en gang en jægende hovedpine, men denne gang blev alt sort. Da han kom til sig selv igen, lå Bartlett i hovedbygningen, og bekymrede ansigter flød i en krans om ham. Der blev mumlet, og med besvær satte han sig op. Han hørte brudstykker og samtaler omkring sig. Hvem var det? Hvorfor os? De har taget det hele. Det var barbarer. Vilde mænd. Godt, borgmester Bartlett fik en af dem. Hvad skal de bruge mursten og tømmer til? Hvor kom de fra? Spørgsmålene føg rundt i hovedbygningen, men da Bartlett fik stablet sig på benene, rettede alle deres opmærksomhed mod ham. Han vidste, at han var nødt til at være fast og kontant. Det var vilde mænd, ja. Men de bor et sted i nærheden. Det bliver ikke sidste gang, de kommer. Men det varer noget tid. Gå tilbage til jeres arbejde. I aften mødes vi på torvet, og så fortæller jeg, hvordan vi kan klare den nye trussel. I skal ikke være bekymrede. Det her, det var et tilbageslag, men vi kommer stærkere ud af det, end nogen kunne have forestillet sig. Tro mig. Nogen blev stående, men Bartlett mødte deres øjne en efter en, og efterhånden som de var nødt til at kigge ned, vendte de tilbage til deres gøremål som beordret. Bartlett gik ud af byen i den retning, de vilde mænd var kommet fra. Spørgsmålene trængte sig på hos ham, men det største og vigtigste var, hvordan han kunne vide, hvornår de kom. Der var ingen tvivl om, at nedtællingen havde indikeret, hvornår angrebene begyndte, og det gav ham unægtelig en stor fordel. Men hvad var det for en sygdom eller evne, der satte ham i stand til det? Det måtte vente til senere. Det vigtigste var at sørge for, at Kaktus var klar, hvis byen blev overfaldet igen.